Plet og høst ved 7 tons halm ligger der en hel del tilbage. Og det er jo vigtigt, at majtærsker den får fordelt og snit ordentligt. Af cirka 1 cm halm, der skal fordeles. Godt sådan, at vi kan komme til at lave det optimale såbe. Teorien ved at reducere jordbearbejdningen skulle jo være, at jorden blev mere løs og porøs. Den her den har så kun været dyrket med at reducere jordbearbejdningen i 3 år og virker, hvis man lige sådan graver i den, måske en smule kompakt. Men alligevel så er den ret godt afdrænet. Og vi får ved at få sådan en klump jord op her, så finder vi fin store regnorm. Nu finder vi en hel del af, der er ret godt med regnormgangen. Og prøver vi at fordele af jorden lidt, eller den folder jo faktisk fra hinanden, så på røs af den. Vi kan se, at røer de har haft en rigtig god fordeling i jorden her. Og man kan se, at der er slæbt organisk materiale med 15-20 cm ned i jord. Der er rester fra sidste år eller forrige år her. Så har vi lige startet såningen af en ny mark, og der kan vi se forskellen nu, hvor vi ikke har kørt, og hvor vi har lavet de her tandspor. Vi kan se, at den skubber en stor knold til side for at lave såsporet, og i det her der skubber den halmen op til begge sider og laver det faste såbæg hernede, hvor kernen de ligger. Det her midterste spor her, det er slet ikke bearbejdet. Så tager det løs halmen væk over til det næste såspor, som kommer herover. Der er ubearbejdet jord, hvor regnormens gangen de bliver bevaret. Og hvis man kigger lige efter, han har sået, så vælter det op med regnorm her. Hvorfor skal vi så vælge at reducere jordbearbejdning? Det er i bund og grund et spørgsmål om økonomi og hvad man kan få til at hænge bedst sammen i ens bedrift. En traditionel såning med plov og rotorhav kræver ofte 2 store traktorer. Det her system, den ejendom her, den kræver en lidt mindre traktor, der kan slæbe en stril, og så skal vi have en lidt større traktor, der kan slæbe vores såmaskine. Der er både fordele og ulemper ved begge systemer, men en ting, den største ulempe, der bliver nævnt ved den her system, det er, at vi får nogle flere sten op, som vi ikke pakker sammen med vores rotorhav. Det er vigtigt at have tålmodighed, hvis man kører det system her, vent til, at jorden selv har gjort marken tjenlig. Så har vi så til gengæld måske et par ekstra dage at køre i den anden ende. Fordelen ved reduceret jordbearbejdning kontra pløjning er, at vi på sigt skulle få mere jævne og bedre afdrænet marker.